bræt tilpasning af eneskåret. For det første skærer vi vores brædder til i væggens højde, så det er tilpasset det, og i væggens bredde, sådan så væggen for eksempel her, som er her, 20. Så, og så sørger vi ekstra for, at brædderne er slået godt sammen med kiler, så der ikke er noget luft imellem de to brædder. Og husk endelig, man støber altid mod ro side. Så den glatte side er opad, hvor du skal have dine revler på. Det er dem, vi har fabrikeret her. Sådan der. Den første og den sidste revle sætter vi altid en brædder tykkelse inden og sætter fast. Sådan der. Det var den første. Så har vi den sidste. Og den imellem er faktisk angivet af, hvor er vores spyd sidder på tegningen. Det kommer altid til at sidde lige nede under spydet. Og for eksempel her, sådan her, som det næste, men dog max 50 cm fra midt til midt mellem revlerne. Så vores revler, de er altid med 5 mm luft i hver side, sådan så væggens tryk, når vi for eksempel støber eller udvælser brædet, at det ikke har nogen indvirkning på vores revler. Og revlerne sømmer vi altid fast med den glatte side nedad, på grund af, at der kan være en bue på selve brættet. Så er det bare at slå det sammen og sætte det op.